Dracaena surculosa, kaldet buskdracaena eller bambusdracaena med sine bambuslignende skud, stammer oprindeligt fra Vestafrika. I boligen vil buskdracaena have en positiv indvirkning på indeklimaet. Planten optager luftens CO2 og omdanner den til ilt. Planten kan købes i flere størrelser, og de store størrelser vil være rigtig gode som rumdeler. Planten kan også beskæres. Hvis man synes, at planten skal buske sig, kan man klippe skuddet af cirka her. Vil man mere have en slank plante, klipper man skuddet helt nede ved jorden. Buskdracaenaen kan placeres mange steder i boligen. Den er ikke så glad ved at stå i direkte sollys og skal vandes en gang om ugen. Planten kan købes hele året.